Yes. Så er jeg fået til TV-avisen. Lad os lukke den. Luk og gå i seng. Han ser glad ud. Men han har sikkert tjener sikkert også 50.000 om måneden. Og har en lækker sportsjournalist, der har en lækker lejlighed i København. Med en journalist der. Så han har det sikkert fint. Men nu er der gået en uge nu. Det er mange år, jeg har lavet sådan en video, der hedder tak for den uge her. Så der er gået, jeg ved ikke om jeg har haft en god uge, men jeg er kommet igennem ugen. Jeg lavede mange videoer. Jeg tror bare, at vi skal gå i seng nu. Jeg skal ikke begynde at lave andet. Nu er jeg sovet i ordentligt 4 dage eller sådan. Så. Og bare vi skal uploade den her video der, så sige godnat. Så vil være vågnet i morgen, måske min YouTube-penge kommer i morgen. Men det kan komme, det kommer så sent om natten, for eksempel kommer sådan en e-mail kl. 1 om natten. Min YouTube-penge er blevet overført, så er det så, kan det være om morgenen. Ja. Så det kan være, at jeg simpelthen vågner op. Der kommer lidt over 23.000. Og over halvdelen til tankpunkt benzin og mad og så. Og så vil jeg gemme 1.000 kroner. Men kun så skal jeg spare op til en måned, så skal jeg spare 15.000 op på den måde. Jeg skal spare 15.000 op til en måneds regning og husleje. Så jeg altid har penge til et måneds regning. Det skal jeg også have. Jeg skulle rejse og sådan noget. Jeg skal måske have 20.000. I banken altid, og så skal jeg have 20.000 oveni også til at rejse og sådan noget. Så jeg så brugt 4.000 til nogle gode dampmaskiner her. Så skal jeg starte den op igen. Jeg vil samle skinner sammen til at få sådan en havetogbane i gang. Så man må ikke bruge flere penge på sådan noget fjollet noget nu. Så bare gå i seng. Gå i seng og se Star Trek. Så gå ned herfra.